og velkommen. Vi er på skiskole i Hemsedalen, og vi vil nu se på Lotte, som er vores forsøgsperson, eller fordi hun ikke forstår ski, hvordan man kalder skiene. Okay, så hvis man nu står på en bakke med sin ski på, man kan godt se dem her, så er det meget vigtigt at kante skiene, når man skal dreje. Og det man gør, når man skal kante skiene, det er, at man tager knæledene, bøjer og lægger dem ind mod bakken. Og det samme med anklen skal også bøje og lægge sig ind mod bakken. Det er en rigtig god position. Og det er så, men det gælder så kun når hun, den vej. Når hun så skal dreje, skal hun så op igen og næsten strække sin led, hvilket vil så sige, at hun kommer ned mod bakken. Når hun så kommer på den anden side, skal hun så bøje sin knæled og ankelled ind mod bakken igen. Sådan der. Og hvis man så bare bliver ved med at bøje knæene og anklerne, så vil man bare lave en bue opad. Værsgo. Er der mere? Så ender jeg her. Bum!